Hej, velkommen til. Det er Mildred her. Yes. Vi er lige ude og gå en lille tur. Så er vi på vej i skole. Men for mange. Men I kommer til at se. Vloggen den starter i dag. Klokken er omkring 11. Det er lidt sent, jeg møder i skole, men sådan er det. Skal lige se klokken, den er 1. Og jeg er fri igen klokken 3. Så der kommer jeg nok til. Der filmer jeg nok igen. Så I kommer nok ikke til at se noget, mens jeg er i skole. Men så efter klokken 3, så skal jeg til guitar. Lidt over 5 start. Så 90 cirka går jeg. Men ja, sådan er det jo. Hvad fanden, ja, I kommer til at se mere i løbet af dagen. Men vi ses om lidt igen. Hej og velkommen tilbage. Eller, det er det jo ikke, når jeg klipper sammen. For helvede. Jeg har lige fået en besked om, at musik, det er aflyst. Men jeg skal lige ned og lægge en... Kæft, jeg skal lige ned og lægge en jobansøgning. Og mekaniker. Ja. Men der er lige... Fuck, det er det egentlig, jeg kan jeg har lige nok min mors cykle, så er det røde lyn. Kæft, det er kæft, det. Nå, men ja, hvad fanden var det, jeg var nødt til? Jo, der går lige et stykke tid, før jeg er der. Og jeg er pisseondt i benene. Men der kan man ikke alt for at kunne få et job. Hvad hedder det? Hvad fanden var det? Jo. Der går nok lige kvarters tid, før jeg er derhenne. Men vi ses derinde. Yes. Så er vi der næsten. Jeg tror, der går lige 5 minutter, så er vi der. Nu er det ikke lige så hårdt at cykle, som det var lige i starten. Men ja, vi er der nu. Men jeg vil bare lige sige, at jeg er der nu. Og vi ses bagefter. Ja, jamen, vi ses om lidt. Ja, dag igen. Ja, jeg har faktisk lige kommet herop. Og der er sgu gitter for. Det var sgu ikke helt meningen. Der står godt nok, de lukker 90. Klokken er 27 over 4. Så jeg kan sgu ikke helt fandme dårlig stil. Det er sgu ikke skide godt. Og så må jeg bare komme ind efter skole i morgen. Ja. Der er ikke det andet godt. Men lad os komme home igen. Eller sådan nogenlunde i hvert fald. Fandme lidt nedtur det der. Så har jeg lige givet den max gas, fordi jeg ikke vidste, hvornår de lukkede. Så har de kraftedeme allerede... jeg prøver lige at se det. Ja. Nå, så har de kraftedeme allerede lukket. Det er fandme dårligt stil, det der med. 4 minutter. 3-4 minutter før tid. Fucking dårligt, så nu er der sgu en hund, der kører af mig. Hvorfor helvede, nu må vi sgu hellere væk. Ej, det er kraftedeme. Ej, det kan kraftedeme ikke passe. Altså, ej, jeg bander sgu da egentlig meget i den her video. I den her vlog. Okay, hvor fanden gør? Nej, nu gør jeg det sgu. Jeg skal altså lade være med at bande sådan. Det er jo ikke sjovt for de andre i. Ej, jeg må nok hellere til at lære at tale ordentligt. Det koster ikke noget. Nej, men jeg cykler videre på det røde lyn. Bare se. Og ja, nå,
Ja, men yes, ja, så vil jeg bare lige, men sådan informere jer om, at PR-design, eller hvad fanden det nu lige hed, jeg tror faktisk, der stod PR-design, de lukker altså 3-4 minutter i 90, i stedet for 90, som der faktisk står, simpelthen ikke for godt det der. Nå, kæft, det egentlig kan jo gøre det her. Cykle sådan her med sin telefon og filmer. Ej, det fanden jeg kan jo. Nå, ja, vi og noget ved det. Jo, så gør det helst. Senest 20 år 4 hos PR Design. Det kan sgu være, det er lidt. Så har en chance for, at de har åbent. Det er fandme en dårlig stil. Kraftedeme herved. Hvad fanden, nej. Hold nu kæft. Nå, ja. Men sådan er det jo bare nu engang. Nogle gange jo. Ja. Nu er bare lige, hvor fanden vi skal køre hen af. For lige at trække tiden lidt ud. For ligesom at komme ud af Dansk Danmark. Hvor fanden skal vi køre hen? Vi kører kraftedeme ned til. Det er sgu også lidt det der med, skal man gøre det, eller skal man ikke? Kæft, det er akavet. Skal vi køre ned i Bøsseparadis, eller skal vi? Fanden skal vi lige køre hen af? Nu bandte jeg sgu da egentlig igen, kører ikke? Jo, jeg har det. Vi vender om. Der kører vi satan. Nej, så kører vi sgu. Nej, så kører vi ned til Motorvejsbroen hedder det, Emil. Eller Millers. Hvad hedder du så? Millers. Ja, Millers. For helvede. Nu må jeg jo sgu da lige klippe det der ud, eller lige gøre et eller andet mærkeligt. Sæt en biptone over, fordi det går sgu da ikke det der. Ej, det gør sgu ikke noget, I ved, hvad jeg hedder. Siger jeg nok også i de andre videoer, de første, altså i det næste stykke tid. Folk tror sgu da egentlig, jeg er bindegal. Jeg tror sgu da, jeg rammer den syge potten, altså. Sidder og snakker, eller cykler, sidder på sin cykel og snakker til sin telefon. Og sådan der. Hold nu kæft, mand. Nu kan I sgu lige se, hvad fanden her, Vindmølleværftet, og hvad fanden det her. Skal vi lige tjekke, kommer nogle billeder? Nej, kører vi sgu da lige over igen. Og så kører vi lige ind. Ja, hvad siger wow. Sådan her. Eller sådan her. Hvad synes I er bedst? Det her, det er 1. Det her, det er 2. Og det her, det er 3. Så skal jeg sådan en halvanden, 2,5, vil jeg sige. Er det der bossen derhen til, eller hvad? Eller er det bare en, der bare lige går rundt i en mega dyr? Det er bare en, der kører rundt i en mega dyr bæm. Okay. 500.000 max. Nå, og sådan her. Det er faktisk okay. Bare pisse hårdt for min arm. Jeg skal sgu da have sådan en, der sidder hernede, så må lige... Ej, det er fandme lidt for mørkt, det jo. Nå. Ja, så håber jeg altså ikke, det blæser alt for meget på video. Men ja. Hvad kan man da ikke, for at I får det bedste kvalitet? Ondt i armen. Ja, det er faktisk sådan ondt. Nå, ja. Ej, jeg skal sgu da egentlig også have købt en mikrofon. Kan man ikke have købt det til den her telefon? En mikrofon til telefonen? Det kan man ikke godt sige sådan. Nej, det var faktisk... Jo, nej. Jeg skal skifte gear. Det går sgu da nok, du. Nej, jeg skal altså skifte gear. Hvad fanden? Nej, jeg kan... Jo, bare se her. Gør vi lige hurtigt. Sådan der. Så, vi læser altid problemet. Og jeg lige for, at man skulle smide den ene derinde. Og lige at være sikker. Nej, vi søger sgu på PR Design. Det er også en god reklamation for dem. Lige sådan en daily vlog her. Eller. Ja, jeg kan lige fortælle lidt om kanalen. Bare lige for at få tiden til at gå lidt. Der kommer 3 vlogs. Der kommer 3 vlogs om dagen. Ej, god fanden gør dig. Der kommer en vlog for hver dag.
Nu skal jeg lige se, at jeg ikke lover noget. Som det ser ud nu. Sådan som jeg går stadig i skole. Men der kommer... Kæft, man, ham der er en klode. Der kommer en vlog. Jeg laver daily vlogs, kan man godt sige. Hver dag. Det ligger ligesom i ordet. Daily vlog. Nej, men kommer op. Det kommer op hver dag. Hver evig eneste dag kommer der en vlog op fra mig. Og i weekenderne, der sker der det mest. Så det er jo typisk, når man bor i lille bitte Vissenbjerg. En tillægsby. Okay, det er ikke en tillægsby til Odense. Hvad snakker om? Altså, som jeg kalder, når folk de spørger, hvor Vissenbjerg det ligger, så siger jeg, det på den jyske side af Odense. Så jeg siger, hvad finder man så bare køre? Hvis de kommer fra sjællandske, altså overfra det sjællandske. Hvis de kommer fra Sjælland af, så fortsætter I bare forbi Odense. Så kommer der en afkørsel, der hedder Vissenbjerg, som kommer lige om lidt hernede. Og så, men altså, det er jo ikke kun vlogs, der kommer op på den her kanal. Eller så har jeg kaldt den for Milos Vlogs. Men det gør jeg ikke, fordi der kommer også, ja, hvad kommer der? Der kommer der også lidt, hvad fanden hedder, kæft det går ondt i armen. Hvad fanden hedder det? Jo, der kommer også sådan nogle points op, og der kommer, må jeg undskyld. Det er fordi, jeg kan ikke sige R så godt, så jeg har lidt R. Bogstavet R. Det er sgu ikke lige på min side. Kæft det går ondt i armen. Nå, men points. Kæft, det lyder egentlig dumt, når man sådan hører sig selv. Points. Jeg kan altså simpelthen ikke sige, det er der. Points. I ved, hvad jeg mener. Og så læser I kanalens beskrivelse. Og så kommer der også nogle tags op, altså friend tags og alt sådan noget. Og der kommer nogle challenges op. Og så kommer der jo så vlogs op hver dag. Det skal jeg nok love. Det lover jeg jer. Og måske hver anden dag så. Men altså, for helvede. Kæft, det gør egentlig ondt. Nej, men den kommer sgu ikke til at lidt tid. Nej, men hvis jeg laver jeg har lavet en Snapchat-profil, når I ser den her video. Det kommer enten op samme dag som i dag, altså her i aften, eller så kommer den op i morgen tidlig, eller der om eftermiddagen. Ja. Så, men den hedder Milos YT14. Hvis det er, I har... der lægger jeg nok tit noget i story, for at I kan følge med, når jeg lægger en ny vlog op, eller hvis I lige har lavet noget, så skal jeg nok filme det til jer. Og så vil jeg ellers bare sige, vi ses i morgen i en ny vlog. Jeg ved ikke, om der kommer nogen anden slags video end vlogs, men der kommer en vlog, og det lover jeg. Så vi ses i morgen. Hej hej.